Mit første løb, det var Ring Djurs, hvor jeg egentlig bare håbede på, at jeg kunne komme igennem og gennemføre hele løbet. Og der ender jeg med at få en tredjeplads. Så der var vi rigtig stolte over, hvordan det er gået. Og så er det jo bare gået bedre hen ad vejen. Nu har jeg kørt mit andet løb, hvor vi har vundet alle 3 gange i alle heats. Jeg hedder Jonas, jeg er 15 år, og jeg kører motorsport. Når du kommer om på starten, så giver du bare gas. År gammel, der startede jeg med at køre cross. Og så har jeg egentlig kørt indtil jeg var 13. Så købte vi en bil for sjov. Nu der er det jo faktisk det, jeg ender med at køre. Det er på højplan i stedet for cross. Jeg vil nok beskrive mig selv som en racerkører, der har meget koncentration og venter til, at de andre laver fejl. Hvordan jeg er som person, der vil jeg mene, at jeg er kærlig. Jeg er flink. Jeg plejer normalt at komme i snak med så mange folk som overhovedet muligt. Jeg kan godt lide at være sammen med knækkerne ude fra Rola. Hvad der motiverer mig, er at vinde. Og vise, at man er hurtigere end dem, der er ældre end en selv. To sekunder. Jeg vil gerne være en rigtig god ambassadør for min sponsor og skabe en netværksgruppe, så de kan få noget ud af mit netværk. Siden sidst vi snakkede sammen, så vi gik til drømmen. Der er drømmen gået opfyldelse her på Djursringen. Vi har fået bilen, og vi skal ud på løb. Der kommer nye boller på suppen nu.